Nu vil jeg præsentere opgave 6,85b i firekassemodellen. Så vi starter med den virkelighed og det problem, som vi har. Og de informationer, som vi er blevet givet. Så vi får at vide, at her på første billede, at det er det er et billede over Møns Klint, et tværsnit, og så kan vi se rektanglen CDEF, og det falder så sammen og bliver til trekanten ABC. Så derfor så har jeg stillet de to billeder op i første boksen, for at vise, at det er det, vi har at udgå fra. Så har jeg også skrevet nogle stikord på det, som man vil regne i første boksen, og det er areal. Det man vil regne på, det er areal, og det er i rektanglet og trekanten. Når det kommer til når det skal matematiseres, så har jeg skrevet her imellem formler, som jeg kommer til at bruge. Og så har jeg først en formel for et areal af en trekant, som er en halv gange længde gange bredde, og så har jeg en formel for areal af et rektangel, som er længde gange bredde. Hvad vi også får at vide, og som jeg også har skrevet her, areal af ABC er lige med areal af CDEF. Det er fordi, at de siger, at det er det samme areal på begge skitser. Så derfor tilbage fra opgave A, så fik vi de informationer, vi havde brug for til trekanten for at kunne regne dens areal ud, så vi så kan regne rektanglets areal ud. Så jeg har skrevet her, vi kender allerede længde og bredde for ABC, og derfor stiller vi det op i en ligning for areal af trekant. Og vi havde jo så ligningen for trekanten, og derfor skulle vi bare sætte tal ind. Så en halv gange 20, som så var længden, og gange 11,55 meter, som så var bredden eller højden. Fordi at vi bare skal finde arealet af rektanglet, så er det meget nemt, fordi vi har allerede en side, som er 110, så derfor skal vi bare isolere B i rektanglets formel, da det er den eneste størrelse, som vi ikke kender. Og det har jeg så skrevet hernede, hvor jeg også har skrevet svaret af den forrige ligning, hvor jeg fik arealet af trekanten. Og så har jeg isoleret B, og får det så til areal divideret med længde. Og det bliver til 1,05, så bredden er derfor 1,05. Og så over i virkeligheden igen, så har jeg skrevet materialet, der styrtede ned, havde en bredde på 1,05 meter, da det startede, men sandsynligheden for, at det faldt ned og skabte det samme areal er meget lille, da naturlige årsager kan have fjernet noget af materialet. Det kan have blæst væk og sådan noget. Det er også det, vi lærer i geovidenskab.